satte det i gang. Vi var 5 i starten, ikke mange, men vi var fulde af iværksætter-energi. Og et fælles kontor, det kunne vi alle lide. Så vi fandt et dejligt kæmpe kontor med vinduet mod nord. Det lå på Torvegade, Christianshavn. Vi burde have købt et domænenavn. DPV. Vi sørgede for, at du fik at se DPV. Nogle frækker på din PC. Vi sidder nostalgisk læ. DPV. Vi havde det fedt. Ja tak, om jeg må bede. Det var i 2001. Vi syntes at det var så fedt. Rød alarm og bajer så mange, og julefrokoster så lange. Og når vi sad så længe foran skærmen, så vidste vi at vi tilhørte kernen af den danske hardcore pornobranche. Det var så fedt at give det en chance. DPV. Vi sørgede for, at du fik at se DPV. Nogle frækker der på din PC. DPV. Nu kan vi sidde og nostalgisk læ. DPV. Vi havde det fedt. Ja tak, om jeg må bede. Vi kaldte os Copenhagen Mob. Det var vores lækker lille interne klub. Jyderne vrængede på næsen af os, bare fordi at vi var så fucking boss. Og der var party hos onkel Scotty. Nogle af pigerne var så fucking slutty. Vi festede til langt ud på natten og vågnede næste dag med ondt i hatten. DPV. Vi sørgede for at du fik at se DPV. Nogle frækker der på din PC. Det fedt. Ja tak, om jeg må bede. Aot fik den, og sørgerne ikke gik i spænd. Så kom panikken op i vores sind. For når sørgerne var ned, så mistede vi penge. Frank og Scotty fix det nu, lad det ikke vare længe. Tilbage er der en hel masse minder. Det tager pusten fra en og giver røde kinder. Vi brugte 2 år af vores liv, og det var fedt. Snart er der 25 års jubilæum. Shit. DPV. Vi sørgede for at du fik at se DPV. Nogle frækker der på din PC. DPV. Nu kan vi sidde og nostalgisk læ. DPV. Vi havde det fedt. Ja tak, om jeg må bede. Ja tak, om jeg må bede.